Jeg hedder Sten Finn Jensen. Ja, og jeg hedder Flemming Jensen. Og vi har jo begge to været brøndmænge. Jeg startede i 73. Og jeg er i 1977. Og nu er vi så pensionerede begge to, og ja, og er passive medlemmer af Rønne Brøndmandsforening. Selve brøndbilen der, det var jo et tyretøj, som Rønne Brøndvæsen fik i 1928. 5. september kom den til Bornholm, så det her, nu her, når vi sidder her i 90 år siden, den rullede i land på brostenen af et ham og blev sendt op til brøndstationen. Det var den første brøndbil, der kom til Bornholm, for man havde i en periode haft problemer med at få tyretøjer til at hente materiale på brøndstationen. Det var jo brøndestyrens lastbil, der skulle hentes. I en situation, så var der lusninge på brøndestyrens garage, og så kunne de ikke finde nøglen, og så var der masser af ballade med det. Så brændte der jo råbækken en gang, og så havde man også en vognmand, der kom og hente udstyret. Og så, når man kom derop, så glemte man kassen med strålerør. Og det var ikke så godt, og der var meget ballade i byen, og derfor kunne brøndestyren gå til byrådet. Der har han gjort mange gange for at spørge, om kan vi ikke se at købe en bil, som kan have alt materiale med, og så står klar kun til Iglebrønd. Og det gjorde man så der i 27 og fik den så i september 28. Det er en Chevrolet 1927, bygget i København, eller selve kassen bygget i København. Og den købte man så i et firma, der hed Meister Jensen, og fik selv den her år. Og det var først tyretøjet, det var, ja, den blev kørt rundt på øen og vist. Man spurgte op på et tidspunkt af øens andre sognekommuner, om de ville betale noget til den her. Men det var der ikke meget interesse i, for de skulle nok klare, hvad der var hos dem, og de skulle nok betale, hvis de havde brug for den. Og det blev så resten af tiden i hvert fald, at de nok skulle betale, hvis de skulle bruge bilen videre, hvad andre brønde der. Så den tyrer så på, ja, ingen for Rønnes bygrænser der, og støtte de brønder, der nu opstod. Og det var bare en til 6 mand. Der var selvfølgelig en chauffør, og det skulle være specielt uddannet. Han skulle være mekaniker helst, eller så skulle han specielt kurs, for han skulle kunne lave det. Det var der stod der i beskrivelserne, før man købte det, at man skulle have chauffører, der var specielt uddannet til det der. Og så var der plads til brandmesteren, som skulle stå og trække i hornet, når der var udrykning. Og bare på sigerne, så sad der i alt to brandmænd på hver siger, som så skulle betjene det udstyr, som var på tyretøjet. Der var ingen vandtank på, og vandet det måtte man hente via frontpumpen, som er foran, som blev drevet af bilens motor. Og ellers måtte man lægge til de brøndhavner, som var placeret rundt omkring i byen, underjordiske brøndhavnenet. Og der sidder man på siden af tyretøjet i et sådan et standrør, som var beregnet til at sætte ned i et dæksel i gaden, og så derfor kunne tage med vand for vandforsyningen i Rønneby, eller hvor man nu kunne hente, blandt andet Hørsel havde også et system med underjordiske brøndhavner. Ja, det systemet eksisterer jo stadigvæk, kan man sige. De bliver sådan ikke brugt mere, men de er der, hvad der gerne bygningen, de sidder der stadigvæk. Ja, det. Hvis man ser sådan nogle store, uværlige dæksler midt i vejen, så er det fordi, at det er der, man kan tage dem op, og så sætter de den sandrør ned, så kan du tage vand derfra. Ja. Ja. Så de eksisterer stadigvæk. De eksisterer stadigvæk, ja. Selve brøndbilen, det tyrer til de brønd, der var jo, som jeg sørger for, i bøgen. Den havde jo slunger bare på, så man kunne rulle ud. Der var sådan en slunge tine bare på, så man kunne rulle ud til brøndhønnen eller brøndstandrøret. Så har man steje på. Jeg tror, det er omkring 7 meter stejen, der ligger på tøjet. Ja. U3, det var det jo dengang. Og så kan man måske tænke, at der var egentlig brønd og så træ. Men det klarede man sig med dengang. Og så var der også med lamper på den. En projektør har der været med acetylen. Der har vi set på billeder. Vi har søgt overalt, om der var nogen, der havde den med. Den har aldrig kommet frem. Den har aldrig kommet frem. Den har været på. Ja. Og så ellers var der værktøj med øjser og rive og slungebing og strålerør. Og de rør strålerør, som står på tyretøj, det er de originale fra dengang den kom hjem for 90 år siden. Men både med til samlet og spredt stråle. Det er lidt mere klenovider, når de er jo de fleste om lavet messing. De drejte op i det hele, så de ser ret pæne ud, når de bliver på sig. Ja, det er det. Ja. Og det er også foran på den, der sidder en pumpe. Den der yder omkring 800-1000 liter, den der frontpumpe, den sidder drives af bilens motor. Og der skulle man altså ud og koble den, stoppe motoren, så koble den til og starte motoren, så tyrer pumpen. Og så skulle der jo syv slunger på, og det er der jo på, det er jo de originale, som ligger oppe i rængerne, som vi så har. Jeg er ikke helt sikker på, de er tæt der. Nej, det er nok ikke. Længere. Og det var jo det gamle stil med G-Wing, ja. Og man skruede G-Wing og skruer på. Det var et system, man havde i de danske brandvæsener helt op til 1942,
hvor det så blev ved en bekendtgørelse, blandt andet den tyske værnemagt, at man skulle have en standardkobling, så man kunne koble brandslanger sammen, lige meget hvor man var henne i landet, så det ikke var... Det var jo før til den tid, så var brandstyrelsen, havde de bestemte gevinger. Det var det noget, de bestemte, men nu skulle det være ens. Og det er jo den, stadigvæk den standard, vi har i dansk brandvæsen i dag. Stort system. Men så er vi på den her, et af det gamle med geving, som man så skal sætte på afgangssigen. Altså der, hvor slungen, eller vandet kommer ud til slungen under tryk, ja, der sidder stort system med messingkoblinger på. Og det var jo så brandvæsenet, der skulle sørge for at holde dem i orden, bilen. Det hele tør selvfølgelig over messingen, at de blev pusset, så man den måde kunne se ordentligt, når man så kom til ildebrand. Og på den måde, ja, passe tyretøjet. Selve tyretøjet der var alene med tyret til brande. Man havde kun en op, og det var helt op til 1944, hvor man fik en ny automobilsprøjte. Og det var så under krigen, som sagde, at man fik pålagt, at man skulle have et tyretøj, hvis man kunne transportere brandmængder. Så var den lugt. Ja. Den her er jo åbent, og ja, vi to har aftjørt fornøjelsetur i den. Ja, ja. Og det, men det er det ikke i regnvejr. Men vi får nu, vi har tørt i det rette regnvejr, og så får vi ud, at vi skal have sådan noget på, så vi kunne stikke benen ind, for det hele, det drev jo vand på seerne, når man tør. Så det blæser på seerne der, så det var absolut ikke noget succes. Så fik vi lavet sådan noget tør på, så kan jeg også sige. En anden ting, vi også har søgt efter igen, siden vi fik fat i den til renoveringen i 1979, det er jo foraksel med jord. Den foraksel, der sidder på, er ikke original. Den blev sat på i 1954, da der kom en lov på, at der på udrykningstyrtøjer skulle være bremser på alle fire hjul. Bilen er født kun med baghjulsbremser på. Så derfor var der ingen bremser på forhjulene, og så skulle der laves for, at man kunne få lov til at køre som udrykningstyrtøj. Så skulle du bremse, og så satte man en anden foraksel på. Og ja, den er så væk for evigt, altså, men det var der med 3E-hjul, og så på den måde der, så ja, nu er det plørehjul, der sidder, yeah. Og så er der bremser på. Men sådan var det dengang, man lavede de ændringer, og så har man sikkert på et tidspunkt tænkt, nej, den gamle foraksel, yeah, hvad skal altså, vi bruge den til? Og så har man smidt den. Det, sådan, det gjorde man ofte i dengang, jo, så smider bare det gamle væk, hvad fanden skulle ligge der for sig? Yeah. Det skulle bare ud, jo. Tyretøjet der, der har jo også været med under besættelsen, og været så med under bombardementet, hvor den blev, man blandede, eller satte, i Bøgen satte man forskellige stationer op, hvor man så havde med mandskab fra CBU-kolonnen, man havde zone af folk, og man havde brandfolk, og så blev de sat rundt i Bøgen og placeret med, og blandt andet med den her tyretøjet. Da det var lige tæt på den 8. maj der, så fik man besked på at forlade Bøgen, og det var så lige før de russiske maskiner, eller næsten samtidig med, at de kom ind. Så tyretøjet der, det blev sendt ud nordet af Bøgen, ud af Store Torvgade, og omkring Store Torvgade, der hvor byen går ingen under der, så blev de beskudt af de russiske fly, og der måtte brandmændene springe ud, og så kravlede ingen under der over tyrslen der med ugen, og gemme sig indtil de var væk, og så tyrede de så videre derfra ud til Ubygård, hvor de gik så i dækning med halm og alt det der, og blev det ind, så de fik beskidt på at tyre tilbage. Så den har haft en, ja, en masse oplevelser. Den kunne opleve meget, hvis den kunne sanke den der. Ja. Den var jo i tjeneste til 1964. Og en af de sidste udrykninger, det var en, efter Jakob Hovs som hård, det var i Stømpen, der var masser af mærkbrand. Det var jo, på det tidspunkt, var der jo tårt, jo, så blev der mærkbrand, der blev den så tyret ud, for man havde ikke flere biler tilbage. De andre ved at tyre, og så satte man bare den, og så tyrer man. Du har så også set ringen? Jeg har set den, den sidste gang, jeg var ved at tyre, tror jeg. Det var i, jeg mener, var omkring 64, ja. 364 på Horslevej, der så jeg nemlig for slagteriet brændte på det tidspunkt. Og du kom nemlig kun med mandskab, altså, men den kom med en 3-4 mand tyrernes i udrykning. Og så ind på pladsen foran slagteriet og satte der mur. Og så bliver den bare stående der, indtil de kommer videre. Men jeg mener og tror, at det er den sidste udrykning, jeg har været med på, ja. Kun som mandskabstransport. Ja, ja, ja. For de sidste årene, så var den jo transportvogn for de brandfolk, der skulle ned og have tjeneste på Rønne Teater. Der var jo 3 mænd, der skulle møde dernede ved hver teaterforestilling. Og så hentede man så brandbilen op på brandstationen og kørte ned. Så jeg tror nok, der er måske nogle ældre Bornholmer, der har, når de kom til teater, så stod den gamle brandbilen, Toren, som vi kalder den. Så stod der en teaterstræde, og så vidste man, så var der tjek på, så var der vagterne kommet. Så var jeg styr på det. Ja, og så gik de på vagter og overvågede forestillingen. Så der havde sådan en
Ja, forskellige opgaver. Ja. Mandskab, transport. Men efterhånden så blev det jo, materiellet består. Man fik en stege i 1949, poengstege. Tysk efterlandskab, og den var lidt for tung til den at trække. Så derfor måtte man anskaffe det i et stort tyretøj for at trække den der poengstege. Så udviklingen gjorde til det der mindre og mindre i bryg, og der skulle brygges mere til, at der skulle vandtank på og så videre. Så på den måde der, ja. Det var lidt mere omstændeligt efter de nye normerne dengang i sidste i 60'erne og først i 70'erne. Så kunne den jo ikke følge med længere. Det kunne den nemlig. Nej. Men gik den bare på pension. Nu sidder vi og snakker flere med mig. Vi har set den i udrykningen. Udrykningen dengang, det var jo med blinkende løjter. De små løjter foran, og så det blafferne flager, der stod udrykning på. Så det var jo for os i hvert fald hårde i bøgen, når vi så den kommer og flagede de blafferne der, så vidste de, så var der udrykning. Så var der gang i den. Og så skulle du sige bare bo af jo. Og så ham med den og største overhjem, han så og trukket i hornet. Fordi man kunne høre, hvis man skulle uden for bøgen, så kunne man høre, at det blev længere og længere mellem duten, når man skulle sidde og trække der, for man blev jo træt i hjemmene. Ja, de gamle brandmænd, de fortalte jo også, at de yngre, de sad jo bare på, og det var jo den ældre brandmænd, brandmesteren, der trok, og han var jo ikke den nye overgang. Og så derfor fik de til at råbe, se nu, træk af hornet, fik han til at råbe. Ja. For det blev jo kun, ja. Det blev kun sådan næsten hver anden gang, jo. Ja, præcis. Og så lige krydsende. Ja, kun i krydsende, så ellers ikke. Men hvordan kan der ikke så meget trafik på det tidspunkt? Nej, det går i dag. Det tror jeg ikke, nej. Men flagget var på. Og når man den så tør fra brandsted, ja, så tog man flaget ud, rullede sammen, og så blev det tørt ind, og så blev det, vognen gjort i stand, vasket, nye slunger på, rene slunger. Og når man så var færdig, satte man flaget på, så var bilen klar. Nu er klar til udrykning igen. Jeg har så haft en oplevelse som læger, hård, som mekaniker. Der havde vi eftersyn på de bilerne en gang om øken. Og de skulle så synes i de bilerne der, og det gjorde så bilingstyren nede på brandstationen. Og så kom man med som lægehår, for man skulle lukke porten op, og mekanikeren skulle tyre bilen ud, og den skulle blinke, eller ikke blinke, men retningsvis ud til endeligvis højre og venstre. Og de virke for 12 kom bilingstyren og sørge for de ting. Og en af bilingstyrene havde så den der ting, han sagde, når jeg er færdig med det syn, så vil jeg have en tur i bøn. Og så satte han sig ind bare rette den gamle brandbil der, og så mekanikeren var siger nu, og så sad jeg som liden læger hår bare på, og så tømme rundt i bøgen. Der var man stolt. Det var vokset, man havde prøvet at tømme. Og så havde man også sikkerhedshylde på det, der man sad på jo. Ja. Der sidder jo bare på sædet, der sidder nogle rammer, hvor man stikker ærmen i, og så var man jo sikker, at man ikke røg ud i svinget. Det er nemlig rettet. Det kunne godt gå stærkt nogle gange. Ja. Hvad har vi været på tømme? Den løber, det er jo hederligt. Jeg kan da huske, at Vi kørte fra Almingen i gang, hvor vi skulle ind, for der var lidt bort om folk, så vi skulle køre til Ildebrønd. Så vi kørte fra Almingen, der løb den alligevel 75-80 stykker fra Almingen mod Rønne, så den fik jo ikke for lige der. Så den kan jeg godt. Ja. Den kan jeg godt spacere, det kan den. Ja, altså, den bliver ikke videre med hullet til, så derfor så skal den køres pænt i dag. Derfor er det den, der kører dem, det skal over. Ja. Man sagde betroet af folk. Ja, det må man sige. Der skal vide, hvad det drejer sig om. Ja. Er det ikke bare, man kan køre rundt? Det er ikke alene ved, der bare kan sætte sig ind og starte og køre. Der er kun tre fremadgående gear, og der er dobbelt udkobling på, og der er jo meget. Og det lærer man ikke ret meget ud i dag. Så der er kun nogle ganske få stykker, der kører i dag, som kan køre den rettigt. Og de skal jo være beredt på, at går der noget tub, når de er ude på enten en demotor, så skal de være repareret, så kan ikke noget bare sætte ind. De skal jo være klar på, at de skal være med til at kanskje ikke lige lave den, men tæt på i hvert fald. Ja. Jeg skal kunne køre ind på et tidspunkt. Jo. Vi skal jo nævne nummerpladerne, Flemming. Ja, altså vi lavede den jo i stand i 1979. og fik den skilt ad og pillede hele karosserne ud. Ikke? Det er jo tre alt sammen. Og så fik vi sandblæst jo CC'et og fik det målt. Og fik slippet hele trækarosserne, og fik den afmålt op, spartlet op og målt og det hele. Og så hver dag jo, så skulle vi have den synet, og det fik vi også. Der var ikke noget der, men vi fik jo hvide nummerplader på jo. Og det hører jo altså ikke til sådan en bil som den der. Og de gamle, helt gamle nummerplader, som hører til den, de ligger oppe på politigården i Rønne. Og der prøvede vi jo på at få lov til at få dem, for det var i den tid, hvor man kunne få sine egne nummerplader.
Så vi kørte op og mente, at de der nummerplader, de hørte altså vores, de skulle ikke ligge skadet på politigården. De ligger udstillingsmonter deroppe. De ligger der stadigvæk. Vi fik dem aldrig altså. Men vi kunne så få lov til at få noget andet mørke til. Så vi bestilte, og vi fik lov til at købe et par nørre mørke til. Og den hedder I-260. Så vi fik jo det eneste, der er i forskel på de nummerplader, vi har på den. Og så de originale, de er, der sidder et lakstempel på de originale, det sidder der ikke på de her. Det er jo det eneste, der er i forskel på dem, for ellers er de nøjagtige meget til. Både stålse og skrift og det hele. Ja, ja. Så det fik vi så lov til. Men vi har nærfodet om, der lå på politigården. Men så var der en, der kom forbi desværre, som sagde, nej, det mente han ikke. Det gik ikke. Det forstår ikke klæde ud af det. Ja. Men det, vi synes, der var spændende over, det var det der lakstempel, der sidder på originalt på, når man fik nogen plads. Det kunne være sjovt, og jeg havde fået det helt rettigt. Ja. Og sagde, det var dem, der reelt hørte til bilen. Ikke? Ja. Så, men vi måtte nøjes med nogle kopier. Ja. Det er også fint nok. Det er også fint nok. Ja. Det var bedre end de hvide. Ja, ja, for det er den så helt fortjert ud. Nummer der. Helt fortjert ud med hvide nummerplader fuldstændig. Nej, så den har jo været på flere brancher, jo. Den har startet jo i samme morgenskøde på brancheren, hvor dengang lå bag Tinghuset. Ja. Det der var en rødhus. Og så blev den flyttet derefter op i 49 op i Dumpelgade og var stationeret der. Og så, ja, så ophørte den tjenesten. Og så ellers, han har været nede, og nu står den så op på Falk i Rønne, ude i ambulancegarage, og står den tårte godt der og sikret der. Så der har fulgt med rundt de forskellige steder her på øen, hvor der har været noget med brandredning. Ja. Det har faktisk gjort det godt. Ja, det har det. God kaffe, Flemming. Ja, det er dejligt jo. Og det er jo også mange, der... En af de mange, der vil lige holde den gamle, som vi kalder den, der holder udenfor det her, hvad? Fjerner vi kanskje også blive ældre, men altså... Men det er en af dem, der vil lige holde den gamle der. Så når der er en af... han er jo uddannet mekaniker, så... Hun har været med til at lave den flere gange, så han tjener næsten bilen. Og er til sæt både udvendig og indvendig. Ja, og de skal jo bare noget det hele, kunstner, for de skal jo nok selv opfinge, eller altså næste glæde med de ting, der... Det er jo ikke bare lige, man kan ikke bare lige bestille nogle reserve i det. Jeg kan huske den ene gang, at der var kommet noget forkert olie på, og så rev den jo, nogle plejestungslejer. Ja, ja, det er rigtigt. Og det er ikke noget, man bare kan købe, jo. Nej. Det er noget, der skal støves på stedet, kan jeg huske. Og heldigvis, så var der jo ham, der havde Kutterservice. Sydhavns Kutterservice. Han var jo i den gamle skolen, og han lærte det dengang. Så han snakkede jo med, og han sagde, at vi kunne bare komme med dem, så skulle han nok støve den nye lejer i. Og det er jo ikke noget med i dag, så kører man bare nogle nye stænger og sætter i, og så kører de. Ja. Men det der, det skal jo støves, og de skal jo slives op, og de skal... Så det skal være nogen, der ved, hvad de har med jord, altså. Så der er ikke så mange ord om i dag tilbage, og dem, som har prøvet og ved, hvordan man skal i de der gamle. Og derfor var det også sådan, da vi lavede det her fra 79 og hen i 80'erne, det var jo for hjælp fra forskellige, som du nævner her med lejerne. Ja, ja. Og jeg kan bare sådan sige, som bare lakeringen af bilen, det var jo, at du kendte autolakere, og den lak der, det må jeg sige, det har holdt sin... Den har holdt sin 1979, og den ser fantastisk. Lige så flot ud i dag, som den gjorde dengang. Ja. Og der har jo både været Belle, der har siddet på alt det der. Men han sagde jo dengang til dig, tror jeg, jeg skal nok måle den, så den kan holde. Den skal nok få et lag, så den holder, sagde han. Ja. Og det har den jo fuldt, for den har et ordentligt lag. Man kan måle det i millimeter, faktisk. Så tjekke i det. Og lagt pænt på, jo. Ja, den er rigtig flot. Så det var meget, i hvert fald dengang den blev hentet der, og vi stod og tjekte på den, det var flot det der. Så. Det var imponerende. Ja. Og det der ellers blev brugt til dør, det er jo, altså nu er vi her, vi er i Hørsted, Lokalhistorisk Forening, forevisning af filmen. Ellers er det folk, der har jubilæer, bryllupper. Så bliver det brugt til det jo. Mest. Nogle mennesker, der skal til campus eller gymnasiet på afslutning. Så bliver der lavet livet. Ja. Og så jeg mener, at foreningen de tjener lidt grøn på at køre med dem. Ja. Så mandskabet de kommer viderelagsfrit og køre for dem. Ja. Og så kan de tjene lidt til vedligeholdelsen, for den koster også noget at køre med. De skal køre benzin og reparationer og sådan noget. Det er jo
det er jo, når det kommer op i den alderen, så bliver det jo ikke en billig bil at holde. Nej. Så det koster noget hele tiden. Ja. Når himmelen gløder og sol går ned, men strengene får så vemodig en klam, for jeg synger om tvinde på samme gang. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie, min Anne-Marie boede modent og fjong, med stålvask og fliser og solbalkon, hvor hun dyrkede flux og geranium, og hun ejede en pæn lille pengesum. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie, men Lili var også et godt parti, skønt huset var trist, som hun boede i. Men hun havde et blændende solskinsmil, og hun ejede en beigefarvet folkebil. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie, og oppe på Anne-Maries solbalkon, der kiggede jeg stjerner på min person. Og natten var ladet med sød romantik, men det var dog til Lili min tanke gik. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie, hver søndag så kørte jeg mange mil fra byen med Lili og hendes bil. Men tankerne vendte bestandigt retur hjem til Anne-Maries søde pin-up-figur. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie, men bedst som jeg følte mig glad og fro, så gav de mig løbepas begge to. At pigernes sind, det er svært at forstå, så nu går jeg bestandigt og tænker på Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Dine blå tanker rejser ud og vild og hen med fuglene på vej, endnu altid på vej. Men over Londons kølige tage, dine bryster hviler lidt rastløst mod denne aftens forsigtige glæde. Fra din forsramte gade stiger en stemme, ubekymret og øndefuldt passerende. Jeg håber, vi finder, hvad vi nødvendigvis må finde.
Grav. Og jeg forventer ingenting, og jeg håber ingenting. Jeg ligger død med øret mod din vilje, nærmest underdrejet klar til at møde en bizarre valfartsrejsende træhovedet lille. Jeg er strandet. Jeg er strandet, jeg er strandet. Et sted på øen uden dig. Jeg er strandet, jeg er strandet. Et sted på øen uden dig. Jeg er strandet, jeg er strandet. Et sted på øen uden dig. Tak. Så skal der snart nogen herop og hjælpe til.